Filmen for det Netto-video. Netto-video? Ja, hvis I synes, hvad du synes om Netto og sådan. Men det der med, at de smider fucking meget ud og sådan noget. Smider fucking meget ud? Ja. Hvad, skal I sende det til Netto, eller? Ja. First blood. Du ikke sådan noget? Jo. I må gå. Bloodbath. Der var der det. Det er fordi, vi filmer på sådan en Netto-video. Vi skal høre, hvad du synes om Netto. Ja. Ja. Hvad synes du om Netto? Altså, Monster kill. hvad synes du om Netto, og de smider en masse ud og sådan noget? Smider en masse ud? Ja. Rampage. What do you think of Netto? Netto? Yes, Netto. We're making a video. It's a dangerous place. No, what the fuck? It's not. Netto? Ej, vi laver en lille... Hvad, altså, de smider meget ud. Unstoppable. Hvad synes du om det? Hvad synes jeg om Netto? Killing spree. Humiliation. Jeg skal bare lige spørge jer. Philip. Hvad synes du om Netto? Headshot. For helvede! Fucking Rampage.